Ja. Jeg fik ikke, før jeg var 3 år gammel. Så kan det godt være. Det er tit lidt arveligt, må man sige. Ja. Det bliver hun nok nødt til at leve med. Det gør hun. Jeg kan se, ja, nu kommer nemlig til hjertet. Fine, store hjertekar. Og direkte op i et nydeligt hjerte med 4 kammer. Kan I se det? Nej, ja. 1, 2, 3, 4, ja. Så det hjerteklapperne, det vi ser her. Og her ligesom sådan små svingdørseffekter. Og så hernede mellem de 2 små kammer, der har de også en lille klap, den lukker sig efter fødslen, når hun kommer ud og begynder at trække vejret selv. Og lige nu er hendes lunger jo klappet sammen, og hun får al ilten gennem navlesnoren. Så sætter lidt farver på, og det er fordi farverne viser os også, hvilken vej blodet løber. Så kan sådan sidde og kigge, at blodet løber den rigtige vej. Der er ikke nogen tegn på, at der skulle være hul i hjertet. Der er rigtig fine kar, der sidder, hvor de skal, og der er en nydelig store kar, der går fra hjertet også. Det ser rigtig fint ud, Bendy. Ah, godt. Det gør det. Jeg skal se, jeg sætter lige lidt lyd på. Jeg ved, om man møver lidt, kan jeg se. Direkte på hjertet, du hører her, ikke også? Fuldstændig normalt, regelmæssigt. Her ser den 129 slag per minut, og hun skal ligge den 110-160. Så hun ligger så fint. Nå, det er godt. Mm, nydeligt. Det ser rigtig godt ud. Så nu går jeg lidt længere ned. Når man nu kan se, bare lige for at sætte nogle ord på, men man kan se hjertet så tydeligt, som man kan have ved din pige, og det ser så normalt ud, som vi kan se, så har hun nogle rigtig fine odds på hjertet. Fordi man kan udelukke rigtig mange hjertefejl på den måde. Ej, det er jeg glad for. Så det er en rigtig god ting. Så går jeg lidt længere ned, og jeg skal tænke, at det er et snit lige gennem maven, så hun har altså maven vendt den vej. Hun har rygvirvlerne her. Herude er det hendes venstre side af ribbenet og højre side af ribbenet. Den sorte sø her er mavesækken, fyldt med fostervand, og viser også, at hun drikker af vandet derinde, som hun gerne skal kunne. Så det er også normalt. Så har hun sådan en lille fin rund mave her. Jeg kan se, det er virkelig fint. Så skal vi lige måle på hende, for så kan man se, hvor tyk er hun. Hvor meget sol har hun på kroppen. Så jeg måler så en lille omkreds på hende. Og jeg skal lige have hendes ribben på hernede. Sådan der. Gør vi lige igen her. Se, hun vokser fint, Benedikte. 25 fulde uger svarer hun til på maven. Så hun ligger 2-3 dage